Hej og velkommen til Stemmernes Tårn, afsnit nummer 9. Det her afsnit er lidt specielt. Det er fordi, at der skete det, da vi spillede, at der står et kamera herovre. Lige det der kamera, der står der. Det kamera væltede, da vi lavede indspillingen til det her. Og det er faktisk det kamera, der skyder der, hvor jeg sidder, derovre. Og det væltede, og så blev... Jeg ved ikke, om jeg kan dreje den her, så jeg kan se det. Den knap, der sidder der, den der knap der. Jeg ved ikke, om I så det. Det er sådan en, der gør, om der kommer autofokus på. Lidt ligesom det her kamera lige nu ikke kan finde ud af at fange mit ansigt. Der var du. Og det betyder, at nogle gange, når vi er på mit billede, eller faktisk hver gang, vi er på mit billede, så er der sådan en åndssvag firkant, der fiser rundt. Vi har prøvet, vi er ikke så meget på mig, vi prøver at komme så meget væk fra mig hele det her afsnit som muligt. For vi kan ikke fjerne den fucking firkant. Men nu er den der. Det er YouTube. Vi lærer ting. I øvrigt, så grunden til, at vi kan lave det her, vi har kunnet lave det her på YouTube, Stemmernes Tårn, det er, at vi har indgået et samarbejde med Farve Cigar. Og Farve Cigar er begyndt at, ja, de sælger alt muligt rollespilsudstyr. Men blandt andet er de begyndt at sælge, begyndt at sætte til Dungeons & Dragons 5th Edition. Og det er på dansk. Giv det et skud. Jeg har læst de bøgerne. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide det. Men det er ikke det eneste, de har. De har alt inden for rollespil overhovedet. Og de har også en hjemmeside. Gå ind farvecigar.dk eller bare google farvecigar. Og så finder du det ind på deres hjemmeside. Så hvis du mangler noget rollespilsudstyr, terninger, figurer, mærkeligt kort, så gå ind til dem. Men lad os komme i gang med 9. afsnit. Velkommen til Stemmernes Tårn. Jeg hedder Christian Fuglendorf, og med mig i kælderen på Amager har jeg endnu en gang samlet en fantastisk gruppe af mennesker. De gik så, og nu er det gamle hold kommet tilbage. Vi har herovre Timmy Søndergaard, der spiller Usorin, Bart Pirat. Så har vi Jeanette Tremion, som spiller Kalia, gadebarnet fra Sidste Stop, som er tyv og en lille smule ranger. Nu med en lille falk og en hyæne. God, ja. Hun er jo ved at samle ind. Du er Dr. Doolittle. Ja, du er Dr. Doolittle. Nej, jeg er du kan Emil. Ikke tale med dyr. Jeg er Emil fra Lønneberg. Du er Emil. Emil fra Lønneberg, ja. Ja, og så har Emil vi selvfølgelig herovre Brian Mørk, der spiller Fly Skreve, eller som det er gået op for flere inde på YouTube, Kødsovs. Har de opdaget det? Ja, nu har folk opdaget det. Og han spiller Karavanevagten, den 74-75-årige. Bare 70, ikke? 70-årige. Gamle karavanevagt. Og så til sidst, men ikke mindst, festfyrværkeri. Woo. Tony Scott. Tak fordi du måtte være med. Som lige har fødselsdag. Og er blevet, ja. Du kan ikke, hvad er du blevet før? 43. Det er løgn. Det er rigtigt. Er det rigtigt? Ja, det er faktisk rigtigt. Er du 43? Jeg er 43 år. Han er ældre end mig nu. Vildt. Du er groet forbi. Fleisch. Du er spiller elveren Renras. Føler mig også lidt som kødsovs i dag. Hvorfor? Har du været ude i går? Ja. Har du været til julefrokost? Nej, det er først næste weekend, faktisk. Ja, hvornår, det her... hvornår bliver det her sendt? Der har du været. Der har jeg været. Ja, jeg har været til julefrokost. Ja, okay. Jamen, det, ja, det var jo tilbage den 6. december, jeg var det. Ja, okay. Så hvad var det ude til i går, da? Der var jeg til sådan noget banko på en... hvorfor skal vi snakke om det? Banko? Jeg var til banko på en cocktailbar. Det var meget... Ej, det er en mærkelig arrangement. Ja. Vandt du noget? Jeg vandt ikke noget. Du kom ikke hjem med en and eller et eller andet? Jeg var tæt på. Man kunne kun vinde alkohol. Nå. No. Man ikke måtte drikke. Fordi der skulle være omsætning i baren. Nå. No. Okay, that's weird. Så skulle man skrive rundt på en flaske, mens man var i byen. Så man ikke, altså, jeg var ikke glad for, at jeg ikke vandt. Okay. Jamen, så har vi ligesom det på plads. Så ved alle, hvorfor du er så rødhåret. Du er ikke rødhåret. Er det? Nej, det er du ikke. Men det er lidt bare, når du sidder ved siden. Du ser mat ud. Jeg er lidt mat. Når mat, du sidder ved siden af Brian Mørk og Jeanette på den anden side. Så falder mig lidt. Ja. Altså, fordi de er virkelig krudtet op, begge to. Det må man sige. Det er to demons. Men på den anden omstændighed, velkommen til Stemmernes Tårn. Det fortælles, at guden alle ting skabte alting, og deraf navnet. Han skabte verden Tuson og befolkede den med gudebørn, som så igen befolkede den med elvere, orker og dværge. Mennesket var ønskebarnet, gudefaderen fik med den røde stjerne.
Da de fem største menneskeriger var på deres højeste, trådte en troldmand frem. Fortællingen er, at han selv ville være Gud. Og han byggede derfor et tårn, der gik helt ind i gudernes rige. Guderne var magtesløse. I et sidste desperat forsøg på at stoppe ham, fjernede alle ting magien fra verden. Guderne forsvandt, og en kæmpe sø blev skabt der, hvor de fem store menneskeriger lå. Det er nu over 500 år siden, og fortællingen om ham er nu gået fra at være historie til at blive til myte, til at blive noget, man fortæller sine børn. Men folk ved stemmernes søs bredder fortæller, at de begyndte at opleve uforklarlige fænomener. Og en væsken er begyndt at vokse. Er troldmanden på vej tilbage? En lille gruppe helte har i hvert fald valgt at indfinde sig i kælderen på Amager. Og hvem ved, måske er det dem, der er heltene i savnet. Sådan, ud af intro. Hvor endte vi sidst? Jamen, vi endte med, at... Jeg tager lige kortet. Jeg låner lige det bykortet her. Jeg vil rigtig gerne pege på bykortet, men jeg har det nogle gange med at bide i mine fingre, når jeg kører hjem, så jeg har grimme fingre. Så jeg finder lige et eller andet at pege med. Der. I endte deroppe. Teater. Teater Guldhorn. Ja. Hvor I gik over, og der, der i indgangen tegnet på mit tøj, det er indgangen, der støtte I på Floris Ivan. Ja. Som I kender tilbage. Her er dit kort. Som I kender tilbage fra... Ja, for første sæson. Jeg har faktisk let efter ham nu snart i... Er vi oppe i 10-15 afsnit? Jamen altså, det var jo det, vi... Det var ham, vi gav æderkop i æggene. Det var det, vi startede med, ikke? Ja, det var dem, vi hentede ud i ørken. Ja. Og men... så forsvandt han så. Ja. Og så var det jo ham, vi gik ind for at finde originalt i kloakken. Ja. Ikke? Jo, og I har jo faktisk stadigvæg de tre æderkop i æg. Nej, nej, dem har vi da givet til ham. Har vi ikke? Nej, I har ikke mødt ham. Det er først nu, vi møder ham. Først nu, vi møder ham. Men er de så ikke blevet for gamle nu? Var det ikke nu, at de skulle hente sig afleveres inden for en bestemt periode? De er klækket, eller hvad? Jeg de tror ikke, de er store klamme medderkopper. Gud, jeg husker det, som om vi har afleveret dem, og så... Nej, jeg har ikke mødt ham endnu. Nå, værsgo her, din æg. Godt klaret. Tak. Det var alt for stemmernes tårn. Missionen er lykkedes. Nej, men... vi skal have vores belønnelse. Ja, det er det. I møder Floris Ivan der i døren. Han står og siger, hey, folkens, kom ind. Vi må heller ikke være ude. Vi må lade være med at være ude på gaden på nuværende tidspunkt. Der er lidt... folk er lidt... lidt bite-y derude. Bite-y. Kom ind. Han lukker ind i det her teater. I er ligesom blevet lukket ind sådan af... på siden af bygningen, ikke hovedindgangen, så det er ikke ude i foyeren. Men det er snarere sådan et... Man får en fornemmelse af, at selvom skuespillere kan se prestigeagtige ud, når de står på en scene og spiller i Isnars på Guldhornet, så bagved er der crappy. Gangene er små, der er små rum, steder, hvor folk kan tage sminke på, og nogle kostymer hænger der stadigvæk. Og han går sådan foran, I er nødt til at komme med mig helt ind, vi skal lige ind i spiserummet. Kom med. Og han lukker ligesom ind i det her... i et rum, hvor der tydeligvis er sådan tre lange borde, der står nogle stole. Der er et enkelt skråvindue, I har bevæget jer ned, sådan I er kommet ned i kælderen. Og der er sådan et enkelt vindue, hvor der lige står lidt lys ind. Men der er sådan rimelig crappy dernede. Der ligger nogle trætallerkner rundt omkring. Der er ikke andre end ham. Og Belinda har I også med jer. Mm. Hun er også med, eller Valyria. Hvad er det, hun hedder? Valyria. Og han vender sig om og siger, har I stadig ægne? Ja, jeg har ikke. Nå, du har ikke, det gør han. Kanont, siger han. Men, og spørger, hvad er en kanon? Kan vi ikke bruge dem længere, kan du det? Man kan altid finde noget at bruge dem til. Nå. Jeg tænkte... Scrambled. Jeg har en lille smule mad, I kan få. Og jeg har muligvis en måde, at vi kan komme ud af byen på. Hey, var der ikke også et eller andet med, at vi skulle have resten af nogle penge, når vi kom med de der æg der? Jo, det er vist rigtigt. Synes jeg. Men er penge virkelig det vigtigste, når jeg står i den her situation? Ja, det er det. Nå, ja. I skal nok få jeres det penge. Det bliver et ja herfra. Men der er lidt mad, han henter ind og stiller på. Få noget at spise. Ja. Så har jeg muligvis et forslag til jer.
hvordan I, vi kan komme ud af byen her i sikkerhed. Det lyder som en god idé. Så, men... Du kan ikke sige det til os, mens vi spiser. Jeg vil gerne lige have lov til at hente et enkelt kort og nogle, et par papirer. Og må jeg få et af ægene med? Jeg vil bare tjekke, at det stadigvæk er intakt. Værsgo. Godt. Grunden til, at I skulle have været tilbage, var faktisk ikke på grund af... det var, fordi jeg havde udgangstilladelse. Grunden til, at I skulle være tilbage, det var på grund af nogle perler, så vidt jeg husker, det blev kaldt, der skulle sælges nede i byen. Et andet sted, der ikke havde rigtig noget med Floyd Ivan at gøre, mindes jeg. Men han går ud og rollespil, snak med hinanden. Han skrider. Jeg er nødt til at sige, virkede han så mistænkelig, som han gør nu, som han gør nu, da vi mødte ham sidste gang? Jeg synes, han er weird. Jeg synes ikke, at han... Hvorfor synes du, han virker mistænkelig, faktisk? Det bliver en mavefornemmelse. Han er sådan lidt creepy. Det synes jeg ikke, han var sidste gang. Ja, jo. Jeg synes altid, han har virket lidt som sådan en, det jeg vil kalde ham, en lurendrejer. En lurendrejer er ikke helt forkert. Jeg går lige hen og prøver at kigge ud af noget vindue. Mm. Og kigger op mod nogle tage. Jamen, du kigger ud helt nede ved jorden. Vinduet er sådan op øverst. Du kan sådan se ud i gadeplan nede langs jorden. Umiddelbart kan du ikke se de store. Der er lidt, du kan se over på den anden bygning, over på den anden side af gaden, der står en tynde. Det er det. Tynde, der er ikke noget på nogen tage eller noget? Nogen, der bevæger sig? Den er tynde derovre. Okay. Nej, der er umiddelbart ikke noget bevægelse. Nå. Hvordan ser maden ud? Maden er fint, det er en pølse. Der er... der er noget grød af en eller anden art. Det har været lavet lidt tidligere, men det er stadig lunt. Det er ikke brandvarmt. Okay. Hvis du hælder sukker på, hvilket I ikke har, så smelter det ikke på. Nej. Sukkeren vil blive liggende ovenpå. Motor. Så, eller parmesan kunne også være et eksempel. Parmesan vil heller ikke smelte. Nej, det vil bare ligge ovenpå, uden at smelte. Det kan du godt være, hvis du... Hvis men det lægger nok alligevel parmesan til. Hvis du rører parmesanen rundt i, okay, så vil den måske, kan det godt være, den er varm indeni og vil smelte der. Men den lukker stadig ikke at brække, ikke? Ja, det er der nogen, der er mange, der ikke kan lide parmesan, og synes, parmesan lugter bræk. Ja, parmesan lugter bræk. Nå. Det er opkast, ikke? Jo, jeg er med på at bræk. Men nu ved jeg ikke, hvorfor du har parmesan i grøden. Jamen, hellere end sukker. Jamen, det er mere sådan sådan havregrødsagtigt. Nå, det er havregrød. Du hellere parmesan i grøden end sukker? Ja, hvis det var en jordskokkegrød. Jordskokker er også lidt sødelige. Jeg fylder altså min mave. Jeg er hundesulten. Vi spiser altså. I falder i søvn. Jeg har ikke spist noget. Nej, jeg driller. Jeg det var præcis sådan det hele startede. Kom ind, spis. Det er rigtigt, ja. Der går en halv times tid, så kommer Floris Ivan ind igen, og godt, I har fået noget at spise. Ja. Hvor har du været henne, Floris? En halv time alligevel. Jeg har været ude og hente et dokument og nogle papirer. Ude i byen? Og lidt forskelligt. Nej, han er blevet i bygningen. Jeg har hørt, at han går rundt og har arbejdet. Han har måske lige kigget en enkelt gang og sagt, husk nu at drikke noget rødvin. Og det har han sagt mange gange, drik nu, specifikt den flaske derovre. Han har gået rundt. Altså, han er ikke, det virker ikke, som om han har været ude og hente noget. Eller. Jeg kunne høre ham. Kan jeg kravle ind i skyggerne, uden han ser ja. Du kan godt gå tilbage. Der er ikke meget lys derinde. Der står et par... Jeg kravler i skyggerne. Yes. I ser, hvordan at Kalir trækker sig sådan. Ja, men gør du det, før han kommer tilbage? Nej, det kan jeg jo ikke nu. Nu har han... Det kan godt, du havde planer, der gør det, inden han kommer tilbage. Nej. Du forsvinder ind i skyggen. Og er væk. Eller I fornemmer bare, hun gemmer sig. Ja. Louis, hvad ved du om det, der sker i byen nu? Jeg ved lidt. Men jeg tror ikke, det er derfor, I er her. Jeg tror, I gerne vil ud af byen, går jeg ud fra. Det er rigtigt, men det kunne være meget interessant at vide, hvad der foregik. Og vi kan også godt snakke med omkring en af dine venner. En bard. Nå! Som bor over i, hvad det nu hedder, det er... Hvad var universitetet? Hvad var det nu, han hed? Durain. Durain. Ja. Han ville snakke med dig om det svær her. Det materialiserer frem, for du har jo tryllet væk sidste gang. Ja. Det kommer frem, og han kigger... Single? Jamen, jeg har manglet det. Har du det? Durain? Så er det Durain, der har nubbet det. Er det dit svær? Det er mit svær. Men hvad kan du fortælle mig om mit svær? Jamen, single er et svær, som... Jamen, i sin tid er det egentlig bygget af gnomer. Med en lille smule hjælp for dvæve. Det skulle... Jeg kender det. Det er et svær med egen vilje. I kamp vil det kunne give dig viden omkring de væsener, du kæmper mod. I hvis dog skal Humar Universitetet,
Gnome Universitetet ude vestpå, kende til væsenet, så vil det faktisk kunne hjælpe dig i kamp. Det har hjulpet mig masser af gange. Wikipedia, hvordan virker det? Hvad? Jamen, det lyder underligt det her, men det taler. Det taler? Ja, det taler måske, det er den forkerte måde. Så hvis jeg snakker et talende svær? Det synger. Jeg prøver at gennemskue min liv. Ja, lav et insight. Det er meget, du synger. Ja. Mm. 13. Han virker på rigtigt. Det virker ikke, som om han prøver at lyve. Kigge på sværet. Og så siger hallo, single. Det siger ikke noget. Du skal først angribe ham en gang, så kan vi finde ud af noget. Jeg siger, hvad kan du fortælle mig om varulve? Eller det monster, vi lige har slås med tidligere. Han kigger også. Floris Ivan kigger også på sværet. Nej. Det sværet er nødt til at vide, at du virkelig gerne vil angribe noget. Eller du er i kamp med noget. Jeg gerne vil angribe noget. Det kan mærke det. Du skal have en modstander. Kig på det andre. Lyder det som en gang bullshit på jer, det her? Jeg synes, at alt sådan noget trulleri lyder som bullshit. Jeg vil sige det sådan. Gem det. Og jeg vil beholde det. Det har jeg også tænkt mig. Det er et fint svært. Det er et smukt svært. Det er smukt svært. Det har hjulpet mig meget. Ja. Men ikke lige så meget som Songlong. Og Johan havde endnu større nej. Songlong. Og så tilbage til det vigtige. Men hvad så med, hvad hedder ham der i efterlod? Dwayne. Ja, men Dwayne er, han har spillet på teateret her flere gange. Han er lidt skadet. Hvor er han henne? Han ligger over i kælderen derovre i universitetet, vi var. Altså, han søgte ned under jorden? Ja, han ligger ned under jorden der. Okay. Han har det ikke. Mm. Ja, men så er det mindst. Valeria har stabiliseret ham. Han kommer ikke til at skifte, så længe han er ned under jorden. Nej. Men tilbage til jer, det er nok. Ja, han siger bare, at I var venner, så nu har vi fik betaling for at gå over for hjælp. Det har vi gjort. Mm. Men han har en intelligens, og han bliver ved med at... Men hvad ved du om den her sygdom og byen? Jamen, sygdommen kommer ude østfra. Ude for Sudoku-templet. Der ligger derude. Mm. Det er det, du så. Jeg er ret sikker på, at det hedder Sudoku. Jeg har ikke. Ej, nej, men du så det i drømmesyn. Jeg siger ikke til dig, men du så det. Nej, ja. Så skal du have hånden over hovedet, har jeg lige lært. Ja, så skal man gøre sådan her, hvis man er ude af hånden. Jamen, det er et tempel, der ligger derude, der det bliver spredt derfra. Jeg er ikke 100% sikker, hvorfor det bliver spredt, men der er et eller andet, der har sat Sudoku-templet i gang. Hvem tilbeder i Sudoku-templet? Der er ikke nogen, der tilbeder der længere. Hvem tilbad i Sudoku-templet? Jamen, Sudoku-templet var egentlig lavet til gudinden Timus, som er gudinden af tid. Det har altid virket for mange år siden, da Isnar var på sit højeste, før Elbar, verdens største by nord for her, voksede frem. Der var Isnar en stærk by med en evne, jeg ved ikke. Da jeg søgte ned i klokkerne, jeg stod tilfældigvis ikke ind i en udgravning. Jo. Udgravning, siger du. Jo. Det er nede, hvor kaldet var. Kaldet, siger du. Vi så den store udgravning, hvor de var ved at bygge og grave den gamle by ud. De var lidt efter oraklet. Oraklet har en vis evne til at kunne forudsige fremtiden. Og derfor bliver der nedskrevet disse stentavler, 1000 stentavler. Hun er ikke meget specifik om, hvad det er, hun taler om, men hvis et væsen, et menneske, en elver, går ind foran det, kan det få en profeti opfyldt. Og så vil, når de kommer ud, videre fortalte de den her profeti, og så bliver stentavlerne skrevet. Så stentavlerne var meget sporadisk idéer om, hvad der vil ske ud i fremtiden. For at styrke oraklet fik man ud i Sudoku-templet, har en form for forstærker. Mm. Og i den her har altid været peget i retninger Isnar for at kunne forstærke oraklet. Jeg mistænker denne forstærkning for at være skyld i, at glaspesten er sket. Jeg ved ikke præcis, hvorfor. Nej, men ved du hvordan? Siden magien vendte tilbage for et par år siden, så er det som om, det er begyndt at virke derude igen.
Men jeg ved ikke, hvad det har med specifikt med de her glaspest-agtige... Mm. De stentavler, du snakker. Vi så nogen i Dorsen Maliers grav. Kunne det være dem? Dorsen Maliers grav? Ja, det var jo det, vi var ude at hente din edderkoppeæg. Jamen, hvor Dorsen Maliers grav? Han kender tydeligvis ikke, hvor Dorsen Maliers grav. Det var der, du sendte os hen. Men der ja, det var, ja, vi var ude for at hente edderkoppeæggene, og så fandt vi jo... Ja, men det var nede i det samme hul. Ja. Ved den samme. Ja, men det ved han jo bare ikke. Men har noget med det her at gøre? Kender du Dorsen Malier? Kan være over spørgsmål. Hvad kan man sige? Reputation? 20-kongen for Isenar. Omtalen. Ja, omtalen om, om kender jeg det. Jeg har aldrig mødt denne Dorsen Malier. Men han skulle være legendarisk. Han er også død, ikke? Ja. Nogen siger, han ikke kan dø. Ja, vi så ikke hans liv. Vi så hans... Det var blev jo klar, inden jamen, han døde. Kiggede vi ned i den? Så vi, han var død dernede? Nej, men vi mødte jo... Det kan jeg huske. Var han ikke ja, der var også spøgelser, der gjorde mig gammel. Det kan jeg huske. Ja, og det var jo Dorsen Maliers elsker. Ja. Var det ikke sådan, det var? Jo, men det betyder ikke, at han var der jo. Nej, men hvis hun var et spøgelse, så kunne hun vel også vide, om han var der eller ej. Eller siger du også spøgelse? Spøgelse. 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 Siger du det? Spøgelse. Nå, det er sgu meget interessant. Hvad siger man det? Spøgelse. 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 Der er jo G i, jo. Hvordan siger du, blå? Blå, tror jeg. Hvad med dig? Blå? Jamen, det er der, den ligger. Ja. Det er den store, det er det store blå tjek. Spøgelse. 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 Du siger spøgelse med dobbelt V, simpelthen. Spøgelse. Siger du også Amager? Amager. Amager. Han siger altid forkert nu. For jeg nok. ikke mig. Det er igen. Det er dig, der i angriber min udtalelse. Udtaler spøgelse. Spøjelse. Vi går med spøjelse. Vi lader den på spøjelse. Mødte du i sparrilse derude? Der er andre, der slår. Siger Floris Eivind. Snakker vi om sparrilse? Forresten, godt vi nævner det her, fordi Floris Eivind, hvis man nu for eksempel er blevet forbandet, kender du noget til forbandelse? Nej, meget lidt. Du synes ikke, jeg ser ældre ud, end sidst du mødte mig? Nu når du siger det, kunne du godt se ud, som om du er blevet en smule ældre. Jeg troede egentlig bare, det var solen. Og sådan lidt flere leverpletter på hænderne og sådan. Ja, mere krumpet og muskelmasse, der er forsvundet og sådan noget. Ja, du var allerede forholdsvis... Og en voksen mand sidste gang, men nu er du blevet sådan lidt mere en voksen mand. Du ved ikke, hvad man gør, hvis man har fået en forbandelse. En forbandelse kan blive hævet. Og så skal du til en kirke med en eller anden. Ja. Der er masser af kirker. Jeg ved ikke, om I snart er det bedste sted at gå i kirke lige nu. Men det kan være, at når vi kommer ud herfra, at jeg kan hjælpe dig med at finde et sted, hvor vi kan få hævet den forbandelse. Og jeg kan også kigge over på dig. Jeg kan også se, at du ser lidt mere svedig ud. Ja. Der kan man også gå i en kirke for. Svedig? Man kan alle i en kirke. Kan man ikke? Jo, det kan man godt. Kan det meste. Jeg tænker, måske er det en god idé. Hvorfor ser Osorin mere svedig ud? Har vi lagt mærke til, at han ser svedig ud? Det ved jeg ikke. Prøv at lave et perception. Det er da også sådan lidt weird at bare sige til en, man ikke rigtig kender. Du siger ret. Hvor ser du svedig ud? Altså. Er det ikke sådan lidt weird? Perception, det må kig over på renrejs. Du har da taget på. jeg slår en 19'er. Jeg slår en 13'er. Nå, men renrejs, du har faktisk tænkt over det. Jeg går lige ud og henter noget, mens jeg snakker. Du har faktisk tænkt over det her med, at Osorin er sådan lidt mere blank i huden, end han var tidligere. Så ikke kun ind i hovedet? Nå, nu ved jeg godt, hvad det er. Du faldt 10-øren så for mig. Rent, er du for Tony Scott? 10-øren eller 10-øren? 10-øren. Han kan ikke snakke rigtig ord, tror jeg. Det er fordi, jeg har været ude, goddammit. Der er jo G i 10-øren. Nu er det dig, der mobber. Sådan. Ja, det er. Brian er blevet mobber. Det her, det er en anti-mobbe. Min 19'er fik også mig selv til at forstå, hvorfor han var mere svedig. Nå, sejt. Men det er jo det, terningerne kan. Nogle gange så behøver jeg ikke at fortælle det. Så er det bare, når man ser det høje tal, så han er selvfølgelig mere svedig, det giver hjernen han, en lov til at regne noget ud. Fordi at Osorin er den af os, som er mest ved at skifte. Det er selvfølgelig rigtigt. Nej, jeg giver det. Chill. Glasspest. En gang til, og så bliver jeg en zombie. To gange. Nå, ja. Men så længe at vi er her på overfladen, er du selvfølgelig mere udsat. Men vi kan søge længere ned. Jeg har igennem... Siden glasspesten er ramt, har jeg prøvet at... kom ned. Fordi jeg ved, at nede under det her område, hvor vi er, har disse slange væsener før i tiden i hvert fald haft en dungeon. Dungeon. Og der skulle være en portal dernede, der skulle kunne sende os ud af byen.
Nu skal du holde op med at lege med de mønter der, Osorin, og efter, hvad Floris Ivan siger. Ja, for ellers så... Men det, ellers så jeg var i character. Ellers så er der en lydmand, der siger, hey, forstyr på hans fucking mønter. mens I snakker om alt det der, ja. Så bevæger jeg mig sådan rundt ovenpå, ikke? Ovenpå? Så, ja, mens I har snakket. Altså, du bevæger dig rundt på... Ja, så har jeg prøvet at snige mig op for at se. Okay. Jamen, det var lige, så du ved det. Du er kommet ud af... Om I må godt snakke, det var bare lige, så du jamen, så det med, så får du lidt loot. Okay. Men under her lå der et gammelt tårn. Det var jeg vidste, jeg var her. Så det har vi gravet os ned til. Det er åbent indvendigt, og det lykkedes os at grave her helt ned i bunden. Og jeg tror, vi har fundet indgang. Du siger I? Ja, jeg har et par folk, der hjælper mig. Okay. Ikke mange. Der er to kvinder, som jeg ikke tror, I kender, der hedder Hunat og Carla. Carla, det slog mig ud, at det var det. Har vi ikke hørt det navn før? Hunat og Kalal. Og Carla. Bare Carla. De har hjulpet mig med at grave det sidste stykke ud. Jeg tror, jeg har fået en indgang. Hvis I har lyst, skal vi prøve at gå den vej. Hvis vi kommer igennem portalen, så kan vi måske komme ud. Men det kræver, at I gemmer disse edderkoppeæg. Vi har brug for edderkoppeæggen som en form for betaling for at komme igennem. Hvad er din interesse i os? Jamen, min interesse er blot at hjælpe. Super sødt er der. Så du har ikke nogen bagtanker overhovedet? Det er også det er et spørgsmål, folk tit svarer. Jo. Det har selvfølgelig, jeg faktisk... selvfølgelig regner det med, hvis jeg kan få jer ud, at I kan hjælpe måske med at få sendt hjælp til byen. Mm. Og måske få stoppet det her. Er sådan en portal den farlig egentlig? Du siger, hvad kan en portal? En portal er, hvad kan man kalde det, en form for dør, hvor du går ind et sted og kommer ud et andet sted. Ligesom en almindelig dør. Ja, men der er, man kan sige, at han tager et stykke papir op, på, op fra bordet. Han tager det op sådan, så siger han. Hvis du forestiller, at du har et stykke papir her, og du vil gerne få punktet her. Ja, du vil gerne få det punkt, der er her. Det var det, siger han. Du vil gerne få det punkt, der er her, over til her. Mm. Der vil være en lang afstand der. Hvor lang er det cirka? Lad os forestille os, det er 200 kilometer. Hold da kæft. Godt. Hvis jeg kan folde det her papir rundt... Ej, det har du tænkt over det der, hva'? Så kan jeg komme igennem der. Nogen kalder det portaler. Der er nogle enkle tossede troldmænd, der kalder det ormehuller. Det bliver flottet. Ormehuller. Ja. Men, jeg tror, jeg har regnet den ud. Ja. Du tør ikke at gå igennem den dungeon alene? Du har brug jeg for kan det. Ikke. Jeg er ikke en kriger som jer. Mm. Er det? Jeg har altid overlevet ved hjælp af min viden. Det er ondt. Vi går derhen sammen. Alt, hvad vi finder af skatte undervejs, tilhører os, og vi tager den største risiko. Du går ud fra automatisk, at det er en farlig dungeon, vi skal igennem. Er det ikke bare en... Er det, er det ikke bare en gammel ruin under jorden? Lad os se på ham. Hvis det ikke havde været farligt, så havde han gået igennem den selv og havde fundet udgang. Der er helt sikkert et eller andet, der beskytter den. Han har brug for os. Så hvis der er noget af værdi, så hør det til os. Aftale? Jeg vil, havde egentlig tænkt mig, at I gik bare igennem den. Fandt portalen og gik igennem den. Jeg er nødt til at blive her og hjælpe de andre. Der er andre i byen, der skal ud af byen end jer. Fint nok, men så vi beholder stadig pengene, hvis vi finder nogen. Det er en aftale, han ender sig over til Renner og siger, at han er ikke så meget pengefikseret. Ja. Men nu siger, har du nogen anelse om, hvad vi kan støde på nede i den kælder egentlig? Hvis det er vejen ud, så er det vejen ud. Jo, men det kan godt være, at han kan fortælle os noget om, hvad han har læst noget om, hvad der kan være. Det kan bare spørge mit svær. Er det nogle skuespillere, som ikke er lykkes med karrieren? Ja. Altså, det kan vel blive meget værre end det? Højt og synes slangefolk. Nå. Det vil det eneste. Det men de vil døde for årtusinder siden. Ja, det har jeg også tænkt, men portalen må have virket de sidste par år, siden magien vendte tilbage. Det kan jo være, at de er kommet ind. Vi mødte der to slangefolk nede i udgravningen. Jo, men det her det er jo noget, der de først har gravet ud nu jo. Så det ville da være mærkeligt. Men venter, som han siger, at de er kommet igennem portalen tilbage ind i. Men hvorfor skulle de gøre det? For at komme tættere på oraklet? Nej. Jeg ved det ikke. De kan lige grave. Det går. De kan lige være under jorden. Det er et dumt impuls. Jeg ved ikke, hvad de tænker. Jeg kigger efter et vindue ovenpå. Jamen, du kan se, der er et vindue. Du kan godt kigge ud på gaden. Og jeg kigger igen op mod tagene.
Du kan ikke... Og jeg holder fast i min... Prøv at slå i perception. Mit smykke. Ja. Hvad siger du der? Yes. 3. Jamen, du var plus. Nej, du var minus. Du ser ikke umiddelbart noget, der er nogen, der løber rundt op. Okay. Det ligger ikke, som om der er nogen af tagaberne. Nej. Jeg, så kigger jeg bare rundt, hvad der er i lokalet. Jamen, der hvor du er kommet, hvor du er kommet op til nu, det ligner et kontor, hvor der ligger et udkast til nogle plakater. Blandt andet er der en plakat, der er for, hvad skal det være for? Folkets glade mænd er der en. Og du kan se, der er specifikt en person, der ligesom går igen flere steder. At det ligesom, man kan se, han er tegnet, han er blevet brugt meget. Blandt andet genkender du også, at en af dem er Barton Duran. Duran Måneskær, som står med en meget, meget flot bart, men med et lusket smil. Og så er der sådan tegnet sådan nogle, en kysmund, der skyder afsted. Så står der Casanovian. Han smiler, kan man se. Folk og raner i Kardamama-by. Men jeg prøver at kigge efter skuffer, eller du ved, jeg prøver... Jamen, du støder faktisk på, lad os se her. Det skal vi ikke se lige. Jeg har sådan en tabel herom. Du støder ind i en lille kasse, som du åbner der. I den ene side ligger der, hvad der ligner en form for billetter, der kan tages af. Og i den anden, der ligger lige lidt sølv og guld. Ja, jeg tager det der sølv. Ligger omkring 55 guldstykker, som du bare kan lige smide ned i foret. Okay. Og så ligger der 15 sølvstykker. 2 kobberstykker. Og en diamant. Og en diamant til den. Nej, ikke nogen. Er der rigtigt? Er der nogen bøger eller nogen et eller andet? Der ligger nogle manuskripter. Men er der et eller andet, der er lusket ved ham? Jeg prøver at kigge. Ved Fritz Eivind? Ja. Ja, der er umiddelbart ikke noget, der sådan... Jeg kigger bare. Ja, men der er ikke det, at... Jeg leder. Nu har du ikke været i så mange teatre før, så nej. Så du finder nogle manuskripter, du finder lidt forskellige, nogle plakater, der ligger nogle... Men der er ikke nogen sådan... der er ikke noget, der knytter Floris Ivens til stedet. Altså, der er ikke sådan noget, der springer dig i et maleri af ham, hvor han står sådan her, eller noget som helst. Der er jo sådan nogle... hvad hedder det? Sådan nogle boghylder, hedder de. Hylder? Men til bøger? Ja, men der står manuskripter op, forskellige manuskripter. Ja, men kan jeg sådan banke på dem og høre, om der er hult nogle steder? Jeg leder efter godt. Hemmelig rum. Ja. Men så prøv at lave et perception. Er det ikke perception? Nej, investigation. Det er intelligens. Hvad slog du? 1. Der er... du får virkelig følelsen af, at her er ingenting inde bag ved noget. Du vil ikke have fundet noget, der kommer ind af. Der står 17. Du har plus 3. Du har svært ved at komme 3. ud af indenfra. Ja, du er ind i rummet. Fuck, mand. Du er låst ind i det hemmelige rum. Ja. Jeg stopper op og lytter, om jeg kan høre noget. Du kan høre deres snak lidt længere ned. Okay, jeg prøver at gå imod snakken. Ja, du finder langsomt ned til gruppen. Nå, okay. Hej igen. Du ser Floris Eivind, der siger, jeg er jo ikke selv her fra teateret. Jeg holder jo egentlig til nede på den hovedløse høne. Så du har ikke engang kontor her? Nej. Jeg, før i tiden... Jeg står om bag i ham, ikke? Jo, før i tiden havde jeg jo de vidunderlige væsener, det dejlige, en, hvad kan man sige, en form for zoologisk have. Et menageri. Hvad hedder det? Ja. Det havde jeg over på den anden side af byen, men efter glaspesten ramte ind over byen, var jeg jo nødt til at flygte. Men alt det her har jeg fortalt jer en gang tilbage i afsnit 8-9 stykker af Stemmernes Tårn sæson 1 som podcast, som i øvrigt kan hentes inde på iTunes. Skal vi ikke finde den der portal, så vi kommer ud af den her by, og vi kan rejse ud til det der sådan, tempel og få slukket kontakten på den der sådan, mærkelige forstærker, så folk ikke får glas på? Jo, lad os gøre det i al hast. Det kan jo ikke tage meget mere end et par timer. Lad os komme igen. Jeg ved ikke, hvor stor denne dungeon er. Jeg skal lige hente noget, fordi jeg har opdaget en ting, jeg har glemt. Vi har slet ikke brugt dungeon cam. Nej, det er rigtigt. Og det er noget helt andet er, at vi også tit glemmer at bruge dungeon cam. Fordi sidste gang trykkede jeg forkert hver gang. Nå, ja, så er det blevet slukket for det hver gang, ikke? Jo. Så filmede du så alt det, hvor du ikke skulle filme? Vi havde ufattelig mange optagelser ude bagved, om bagved skærmen, og meget lidt. Hvorfor kunne det ikke komme med som et andet form for Easter egg?
Jeg kan ikke, jeg ved det ikke, men det var fordi flere gange sagde, jeg sagde i podcasten, eller i YouTube-videoen nogle gange, nå, nu stiller vi om til Dungeon Cam, og vi stillede aldrig om, fordi hver gang slukkede for det lige, der havde sagt. Så, ja, man lavede det, som genial. Man i folkemunden nå, kalder en... Her, der er fire ting her, som Kalia skal have med sig. Nej, der er nogle dyr. Gud, ja. Åh, ja. Oh, hvis jeg kan få en T-Rex! Det ville være vildt, mand! Det får du ikke. Svært at gå ned i dungeons med en T-Rex, ikke? Det? Fordi den myrder, den slår dig ihjel på stedet. Nå, men jeg snakker jo med den. Jeg tæmmer den. Har du egentlig styr på, hvor at din hyæne er? Den har været med nede i lokalet. Ovenpå? Nej. Den har været nede... Den kan da ikke gemme sig i skyggerne, kan den da? Nej, den har stået nede ved jer. Og tækket ved bordet. Han, Flois Eivin, tager jeg med ned. Og i et hul, inde i et omklædningsrum, er der blevet banket hul i gulvet. Nogle sten er fjernet, og en cirka halvanden meter lang gang er blevet hugget ud ned igennem jorden. Starter i sådan rimelig lærjelas-agtigt, så kommer det led i lidt mere stenet område, eller stenet jord, så er der blevet slået. Den er cirka omkring 15 meter lang, men man kan med et ræb sådan støtte med ryggen på, kan man sådan forholdsvis sikkert kravle ned. Hvilken rækkefølge kravler jeg ned i? Det skal nok være en, der kan se i mørke, skal det ikke det? Mig eller Timmy? Timmy? Først Osorin, undskyld. Osorin går ned først. Okay, så lav et skal vi sige det? Gå ned ad stigen? Ja, du kravler det ikke en stige, det er et ræb. Nå, et ræb. Du kravler ned imellem det her. Jeg vil sige, at det er nok... Ja, et athletics. Kan du ikke på vej ned og slå knuder på ræbet, så det er nemmere for os andre? Der er kan sgu da ikke på vejen ned af, så kan har vi op nogen, først. Har Flois Eivin en fakkel? Vi mangler lamper. Ja, lamper er bedre, ikke? Nå, lamper, jamen, der står... jeg troede faktisk, du havde en af disse krystallamper, siger Flois Eivin ikke. Det har det ikke. Ja, det tror jeg ikke, jeg siger. Men han jeg kan tage olielamper. Der er olielamper, I kan tage dem med, der er. Hvad slog du? 8. Du kommer ned. Du hopper stille og roligt ned. Du kommer ned igennem, der er ligesom blevet gravet et lidt større hul, så kan du se, at du er oven på noget, der ligner et tag. Det kunne være et tag eller andet, der er slået hul ind. Og så ser du, der er et rum. Og det er som om, at hvis du forestiller dig, at du har et... hvis du forestiller dig, herop er det plan, hvor I ligesom er gravet ned fra, så er der som et 15 meter langt hul, eller 15 meter langt hul, der går ned, og så står du på noget, der ligner et tag. På en bygning, der er slået et hul ind i, og der kommer du ind i sådan helt cirkulært rum, hvor der er en vindeltrappe i midten, der fører nedad. Sådan kan jeg godt lide. Okay. Så når jeg står oven på taget nu? Ja. Og hvor langt er der så ned til gulvet? Gulvet er der omkring, hvis du hopper ned, vil der være der er omkring 2 meter, men ræbet 2-3 meter, men der er ræb ind, så du kan godt kravle ind i hullet. Der er flere, der har kravlet ind den vej. Jeg fortsætter bare hele vejen ned. Okay. Sådan har det været at grave sig ned i Pompeji, igennem alt det der. Sådan, så, Så er du kommet ned. Og så, du står inde i det her rum, der hænger en fakkel på væggen, der er blevet tændt. Men hvem har været dernede? Men han Flois Eivin fortalte om de her to, han hedder Carla og hun er der har kravlet ned. Så den der har været dernede? Er hun eller Carla dernede? Ja, de er nede og har gravet det sidste stykke ind. Okay, så de er nede i dungeon? Ja. Okay. Mm-hmm. Nice to know. Jeg råber op til de andre, at de bare kan komme ned. Prøv lige alle sammen at slå et athletic check. I fejler kun, hvis I slår 1. Nå. Puh, 4. 20 igen. 20 plus. Kravler så flot ned. Jeg springer mig. 21. Okay. Der er ingen tvivl om, at Kalia er helt klart den bedste. Jeg har jo min hygiene med. Det er nemlig det. Det sad jeg også lige og tænkte på, hvad vi gør med den. Den får jeg lige bundet et ræb rundt om. Og vil hejse den ned? Så skal du nok have lidt hjælp af en af de andre, sådan rent vægtmæssigt. Er du ikke den stærkeste? Fordi at vi er meget stærkere end dig, for du er bare en lille pige. Ja. Så jeg kigger over på dig og blinker. Jeg er for gammel til den slags. Kan du ikke bare sætte dig ned og holde fast? Så er de der to unge ældre tykker. Du kan da bare sætte dig ned, og så er der tungvægt. Fordi jeg er stor tyk? Ja. God damn it. Jeg har altså hyene med. Ja. Den kommer stille og roligt ned, det går. Den står dernede. Falken bliver på din skulder. Du slog ret godt, så I kan se, hvordan Kalia uden problemer nærmest løber på væggene ned. Nogle gange hører I bare, hun siger, nu er det uden ræb, nu er det med ræb, nu er det uden ræb, nu er det med ræb. Du kommer ned, og I kommer alle sammen ned. Og I er vel i forhold til det, I kan se her på bordet, cirka heroppe i den her højde.
Så er der en 2-3 rum ned. Og så kommer I til sidst ned i det her rum, som vi ser her. Så tror jeg, det her rum. Og ud af vindtrappen kommer I ud. Hele gruppen står der. Og foran jer står der også... Hvordan kom Belinda ned? Belinda, hun er bare kravlet med ned, ligesom jeg. Eller også kan hun blive her hos Boris Ivan. Der er ingen grund til at sætte hende i livsfaren. Hvorfor er det, du ikke vil have hende med lige pludselig? Fordi hun bliver bare slået ihjel af et monster på et tidspunkt. Hvis jamen, hun kan jo hjælpe os indtil dig. Går det jo også alle sammen. Jamen, man kan sige, hun er ikke Belinda en eventyr, kan man sige. Hun er bare en eller anden dame. Hun har reddet vores liv flere gange. Hun er der med på eventyr, ja. Nu. Jeg kan sige bare, hendes liv er på jeres ryg. Er hun ikke køn nok til det? Ja, du har også slået vildt uskyldige mennesker. Der er noget med hendes hud. Ja. Hun er ikke lunig nok. Ja. Hun havde jo 18 i karisma. Jamen, karisma, det er jo ikke... Det er bare charmerende, ikke? Også udseende. Hvis man er ligeglad med personlighed, men bare synes, at det kun er udseende, det er gået på. Okay, hun er også 18 i kroppen. 18 i krop. 18 i krop. Hun er 18 i krop. Right on. Det er sgu meget godt. Jeg skal lige finde, hvad hedder det... Den sidste her. Hvor fanden er hun henne? Nå, jeg må lige bruge en anden til hende. I kommer i hvert fald ned, og I ser... De her to kvinder, der står dernede. Det kan jeg så gøre. Inden det er umuligt, hvordan der har viljen i jer. Nu bruger vi lige de her to. Det er rigtigt. Nej, det er en dårlig en, hende her. Jeg sidder lige og kigger igennem min masse af mærkelige figurer. Jeg må holde den inde. Ja, okay. De er begge to rødhårede piger, der står hernede. Nå. Den ene lidt større end den anden. De står der. Den ene er meget mørk. Nej, men de er begge to hvide med rødt hår. Mm. Nu slukker vi lige det, vi har ikke brug for mere. Godt. De står hernede. Hende der, den store af dem, hende der står over ved den her væg, over bag, den der bliver spillet her af en mørk skuespillerinde, fordi det skal der være plads til. Du siger stor, hvad mener du, hun er stor? Hun er bare større end hende den anden. Den anden er lidt mere petit. Lidt slank en. De ligner hinanden. De kunne godt være søskende. Men den store af dem, Hunat, siger, godt I kom! Vi har slået hul igennem væggen her. Vi mangler det sidste stykke, men vi er stoppet, for vi kan høre noget derinde. Hvad kan I høre? Noget pusten. Jeg har ikke tør at gå helt derind. Hej, Fleif. Hej. Prøv at lave en sender mig at præsentere. Fruis Ivan går ud fra, at jeg sendte jer herned. Tillad mig at præsentere mit hold. Det er min tro væbner Fleif. Ja. Det er min halvbror af ringe intelligens, Osorin. Yes. Og denne vidunderlige unge kvinde, Kalia. Ja. Jeg selv er Renras. Hvem er... Til deres tjeneste. Hvem er hende den super charmerende, ja, der står om bag? Det er Belinda. Belinda. Hej, Belinda. Hun hoster lige en gang. Tak skal I have. Godt I kom. Min stemme var lidt dyb, lader jeg lige mærke til. I lægger mærke til, når I hører hendes stemme. Jeg troede, du spillede hende som sådan butch. Det tror jeg også. Også den måde, hun gav hånd på. Jeg tror, det var Serena Williams og vores nærke, der stod sammen. Det er... Var de ikke søskende? Den petite af dem introducerer sig som... Mit navn er Carla. Var det ikke det, jeg sagde? Jo. Carla Basalin. Det er min søster, hun er Basalin. Vi genkender stemmen med det samme, som stemmen på dem, der tidligere prøvede at komme ind til jer i biblioteket. For pladsen. For at være ved at være en dags tid siden. Floris Ivan har fortalt os, at der er en udgang igennem, hvis vi går igennem her. Vi har ligesom vogtet, at der ikke er noget, der kommer ud derindefra. Men vi har heller ikke bevæget os derind. Når du siger lyde, hvad mener du med lyde? Jeg har bare hørt. Har det lyttet? Jeg ved ikke, om det er bare min... fantasi, men jeg synes, jeg kunne høre folk tale. Ja. Som om der er stemmer, der kommer derindefra. Jeg vil godt prøve at lytte. Lav et listening check. Er det ikke bedre, jeg lytter? Jeg har totalt gode gamle mand. Nej, du har jo høj perception. Jeg har lyttet til det årvis. Nu er det Renras, der sagde det først, så giver vi Renras. Hvad? Visdom. Det er der, jeg er rigtig dårlig her. Ja. Men du er god til at vide, at du gerne vil lytte. Ja. Det er vel insight, så, eller hvad? En tier. Jamen, du kan ikke høre noget umiddelbart lige nu. Kan du ikke høre noget? Og det er en stenvæg. Nej, væggen er, der mangler, der er ligesom blevet, der er blevet fjernet et lag sten, der er ligesom et lag sten tilbage, men man kan godt fornemme, at det snarere er
at det snarere er sten, der er lagt på kosmetisk. Altså, det virker som om, man kan, hvis man bruger lidt kraft, så kan man vælte det ind. Men hun er, I har brugt det sidste døgns tid på at vælte de her væg ned og grave til? Jeg har gravet det sidste. Så I har larmet ret meget? Nej, vi har flyttet, de har lagt det over i en bunke herovre. Jamen, nej, vi har... Så det bliver på den anden side, kan vi høre, at I har gravet sådan noget, ikke? Det ved vi ikke. Måske. Det kunne man jo godt de høre. Det kan også være, at de har en lidt dårlig... Det går med. Vi stoppede, da vi begyndte at høre stemmer. Skal I med ud af byen? Vi har tænkt os at blive hernede og sørge for, at der ikke er noget derinde fra, der kommer ud igen. Okay. Vi venter på, at der er andre eventyr, beboere osv., der højst sandsynligt vil tage den her vej ud. Skal vi ikke komme afsted? Det er The Underground Railroad. Let's just do it. Godt. Stil jer hen til væggen. Jeg går ind. Kan man kigge igennem? Er der en sprække? Lidt længere, man kan se ind på den anden side. Der er en sprække, du kan godt kigge ind. Man kigger igennem. Jamen, du ser et rum. Nu fjerner jeg det her pap, som sidder godt fast. Jeg er ret og løfter lige nogle ting. Umiddelbart ligner det, du kigger ind på. Det er nok godt, det der. Sådan der. Det kunne godt ligne sådan en hal til... som er brugt som læsesal eller sådan noget. Og midt i rummet ser du en stor slange. Har du tændt for den rigtig nu? Den er tændt. Den er tændt, ja. Kæft, er det virkelig. Altså kameraet? Kameraet kører rigtigt nu. Oh, der er noget levende dernede. Det er derinde, ja. Jeg vil gerne ud derinde. Hey, kan du se noget derinde? Jeg kan se noget, der ligner et alter med... ild i? Ja, der sidder en slange, og hvor der brænder sådan en flamme op omkring. Jeg kan lige vente, så jeg skal sige det. Det ligner noget slangetempel, noget, så der bor nogle bøger, eller en port i den anden ende af lokalet. Men jeg synes ikke, jeg kan se nogen, så vi går bare... Jamen, hvis der er levende ild, så må der have været nogen for nylig, ja. Ja. Det skulle man tro. Eller magisk ild? Alting er da ikke magisk. Jeg ved. Du lægger mærke til ilden, den er magisk. Jeg er magisk. Men vi ved jo også, der er nogen, der er noget. Nogen. Det ved vi da ikke. De er ikke engang sikre på, at de har hørt stemmer rigtigt. For snak. Ej, vi har hørt noget derinde jo. Så er der jo noget. Jamen, lav et styrketjek. Timmy, han sparker væggen op. Jeg har godt hængt til. 20. Nej, 19. Timmy losser væggen op, og stenen falder ned. Hvad bruger du der for at få 19? Og så bevæger han sig ind i rummet. Bevæger du dig ind i rummet? Ja, det gør jeg. Gør vi altså. Alle bevæger sig ind i rummet. Lige men når du lægger styrke til, så er det været plus. Jeg undersøger så er det den der nederste. Ja, vent lige, vi skal lige herind. De bliver herude. Vi har lige lavet et kæmpe rabalder. Måske det er fedt, at vi lige tjekker døren ned den anden ende først. Det synes jeg, du skal gøre. Jeg går ned og tjekker døren til den anden ende. Jeg prøver at holde mig i skyggerne. Du prøver at gå over i skyggen, så skal du søge over mod et af hjørnerne. Vi rykker dig herover. Duk. Jeg har hele tiden... Det er rummet, I kan se. Jeg har hele tiden øje på Brunson. Ja, Brunson over på... Jeg går op og kigger på den der slangestatue der. Okay, jeg skal lige vide, hvad de forskellige gør. Du går over mod slangestatuen. Du vil hen og tjekke, at der ikke er nogen, der kommer ind i døren. Renras kigger på bogreolerne, og Kalir er faldet ind i skyggerne. Sætter dig herover og kigger på en bogreol. Bup. Og Brian herover. Duk. Og Belinda står chimerende et eller andet sted, ikke? Belinda, hvor er Belinda egentlig? Hun er ikke med. Vi skal også have en ordentlig figur til hende. Belinda her. Nej, hun er hun har allerede en ordentlig hun har en kost. Ikke en, ja. Hun har en lille. Hun har 18 i kroppen. Og du gik hen til den her figur og stod og kiggede på. Okay. Ja. Det er sådan, det ser ud. Jamen, Kalia forsvinder relativt hurtigt. Forsvinder ind i skyggerne og gemmer dig så godt, du nu kan. Jeg går ud fra, at du må gå helt ned i der hjørnerne for at finde skygge, for ikke at blive ramt af lyset fra... Hvad kan man sige fra ilden? Så tager vi... Renars, du går hen til bogreolerne. Ja. Det er på et sprog, du ikke kender. Nå. Alle bøgerne er på et mærkeligt stregagtigt sprog. En form for kileskrift af en eller anden art, du ikke kender. Bøgerne er alle sammen... ikke sådan, som man kender det, sådan som elver eller menneskebøger med en hardcover omkring. Det er ligesom, at der er alt er lavet med et læder.
og hvor der er bundet en snor igennem i ryggen på. Ja, det har du set før, men, okay. Men der er ikke nogen af dem. De ser meget gamle ud, bøgerne. Okay. Jeg tager, og det gælder alle de fire bogreoler? Ja, det er sådan umiddelbart. Jeg tager en bog, jeg synes virker interessant. Okay. Ja, som er pæn og... Ja, okay. Og putter den du putter en bog, skriv slangebog, så kan jeg godt huske, hvad der er. Er det der den eneste lyskilde, den, eller der? Ja, det er den eneste lyskilde. Okay. Der, da du kommer over til den, ser du bare, at der er de her slangehoveder, der ligesom går op og bærer den her skål med ild i, der brænder. Du kan se, at det er... Umiddelbart ikke magisk kilde. Det ser ud som, det er noget, noget, hvad hedder de der? Jeg har ikke lyst til, det er ikke kul, det er de andre. Koks. Kulkoks-agtigt noget, der brænder ned i bunden. Mm. Okay. Nej, det er ikke, det er en olie. Det er gas. Det er en olie af en art, der er ild i, som der kan blive hældt på. Okay. Ovenover den er der det her store hoved, som, hvor øjnene ser ud, som de gløder på. Prøv at slå et investigation. 5. Hvad, har du ikke noget plus? Jeg har... Er det minus? Okay. Du har ikke nogen fornemmelse af, men du kan bare se, at de der øjnene på slangen, de sådan gløder sådan rødligt. Det er nok bare genskinnet fra ilden, tror du, ikke? Nej, for det er på overfladen. Det tror han jo. Nå, du tænker, det er genskinnet. Det må være loftet, og fotonerne var oppe i loftet og rammer ned. Imponent. Men da du går hen til porten ind i rummet, kan du høre udefra, at der kommer en eller anden lyd. Og du åbner døren åbner ind mod dig. Så du åbner døren op. They got a cave troll. Okay, du åbner døren, og det du ser er det her. Du har sådan... Åbnet flagsdøren, eller blev den åbnet? Nej, han åbner døren. Du åbnede? Nå, okay. Og du ser en gang, der fortsætter længere. Rykker du lige den her herovre? Kan den være? Er der plads? Ja, jeg mener lige præcis. Nej, der er dårlig plads. Jeg holder det bare i hånden. Sådan der. Han filmer det der. Du kan se en gang, der går henover. Og i den gang ser du tre slangefolk, der kommer gående med sådan forholdsvis hastige skridt ned mod døren. Og lad os lige prøve at lave det. Og de spotter døren, der bliver åbnet op, og sætter i lidt højere. Og du kan høre det. Og løber ned mod døren. Jeg lukker døren. Godt. Du lukker døren i, og der er ikke nogen af andre, der har hørt noget. Jamen, jeg gør mere end at lukke døren i. Du stiller dig og holder døren. Ja, og så siger jeg, vi har selskab. Okay. We've got company. Der bliver taget i døren, men du, jeg går ud fra, at du prøver at gøre modstand. Ja, tak. Så lad os lave nogle, et, jeg skubber, det er et styrketjek. Det er et styrketjek mod et styrketjek. Sådan. Hvad slår du? 6. Okay, måske er det, fordi de har fart på, men døren bliver i hvert fald braget op. Prøv at slå et athlet... Nej, det må være et acrobatic check. Prøv at lave det. Det er skævt. Ja. Det var bedre. Acrobatics 7, det er ikke så godt. 7? Okay. Du får ikke taget ordentligt fra, da du kommer ind. Tænder lige her. Duk. Så du vælter faktisk tilbage i bordet, der ligger bagved, og falder ned. Så bliver døren braget op. Og ind kommer der de her slange folk løbende. Og har de deres våben trukket, eller? De har våben trukket. De har våben trukket. Og folkens, så skal der skulle slås... Initiativ. Nå, så de angriber? Ja. Nå, så. Hvad ligger der oven i initiativ? Det er der. 6. Mine har... Jeg har 19. Ej. Det ligger hurtigt. Det er også hurtigt med kobra, jo. Det er det, det er. Lad os finde en seddel, jeg kan skrive på. Hurtigt henover. Ej, jeg har brugt skrevet mig der, sådan der. Må jeg ikke lige spørge om noget, Tim? Har du ikke dine små kort? Når der er nature her, hvad er det til? Hvad bruger man den til? Det er jo til, hvis vi er udenfor i en skov eller et eller andet. Jo, men jeg skal lige skrive mine op. Hvis den prøver også til at dyr. Jeg har 19. Hvad havde I? Hvis du skal for eksempel passe et dyr og sådan noget der. 6. 12. Okay, lad os...
Lad os finde initiativkorten. Jeg tror, det er her. Alle eksemplerne her. Eller dem her måske. Men er det ikke animal handling? Det kan det også fordi være. Det er også dyr, men det er også noget med... Det er lige meget. Vi må lige tage den på altså camping og sådan noget, uden korten. Hvad sagde jeg? Jeg tager den lige igen. 12 til Brian. 12. Hvad har... 16. Tony har 16. Jeanette? 6. 6. 12. 12. Hvad gør I så, når I får sådan? Animal handling er... 12. Det ved jeg ikke. Hvad gør man, når man slår det sammen? 19. Så er det den, der slår højest på terningen. Hvad slog du? Jeg slog 12. Jeg slog 13, men jeg vil sige. Både Timmy og Tony har slået 12. Nej, jeg slog 16. Nå. Er det ikke bare den, der har hurtigst, højst dæks, der er... Hvis to slår det sammen. Den, der slår højst på terningen, bedre sagt. Den, ja. Der slår det sammen. Nå, men slog du også? Hvad slog du? Jeg slog 12. Og du slog? Jeg slog 13. 13. Nå, så men hvad... Okay. Men du har også skubbet til, så det giver meget god mening, han kom før dig. Godt nok. Jamen det, der sker nu, er, at vi skal til at have noget battle. Og den første af de der to slangefolk, de hopper direkte på dig, Flash, og bare hakker dig en, så godt de nu engang kan. Jeg skal lige have åbnet dem op her, så jeg er sikker på, at jeg har fundet de rigtige... Det er ikke den der. Hvor er fanden de? Det gode er, hvis man tramper hårdt i jorden, så har de det med at stikke af og flygte. De er jo bare, de er mere bange for os, end vi er for dem, ja. Nu er det rigtig slanger, du snakker om. Godt. Nu hopper kampen i gang. De hopper frem mod sig, de laver begge to angreb. Den, der står... ham her, der står til din højre. Det er rigtig, rigtig rart at kende dig, Flash. De slår 6 og 2. Ikke sådan, som han slår. Og det betyder, at den kan ramme... Hvad har du, AC? 15. Rammer ikke. Og den anden slår. Den rammer med en af dem. Og det er et bid. Jeg er et desmodyr. Jeg er Rikki Tikitavi. Og den slår... Meget gammel Tikitavi. Og den gammel giver dig... 1, 2... Hvad er det, jeg ser? 5 plus... What? Er det ikke et bid? Jo, plus... Den giver dig 9 skade. Den gumler lidt på dig. Den bider dig i armen. Og for sanden! Og den inde bagved, den rykker igennem. 1, 2, så får du faktisk et... den rykker forbi. Den rykker derover. Og du får han et angreb på den, når han... Ja. Når han ligger prone? Ja, nej, det tror jeg faktisk ikke. Jeg er ikke sikker, men... Det lyder ikke realistisk. Nej. Godt. Jamen, så er det... jeg andre, jeg rykker lige det her herovre, men jeg ikke... Det er fordi, det står... Donneren, den kan stå her. Skulle stå lige der. Sådan har jeg et godt overblik. Hvor er der lys ude i gangen, eller er det kun inde i... Der kommer lys nede for enden dernede. Det er i hvert fald nummer, det er Tonys tur. Ja, okay. Hvor er vores... Skal jeg lige op og se, hvad der foregår her? Hvor står jeg hen? Jeg står her på regionen. Ja. Hvor er du, Usurin? Du er der. Og den er på vej over til mig, den der bad guy. Yes. Godt. Så smider jeg en... Jeg knubber min lille diamant. Hvordan? Knubber diamanten. Yes. Og kaster chromatic orb. Jeg kan jo kaste den som... poison, thunder, fire, lightning... Cold og acid. Slanger kan ikke kulde. Så går de i dvæle. Er der noget af de her dyr, ikke, som jeg husker, om der er en eller anden hvis de ikke er varmblodet, så er det et problem, at det er kulde. Ja. Det kan de ikke tage. Ja, okay. Jeg kaster den som is. Mm. Iskrystaller. Ja. Smadrer imod dem. Og jeg slår 18 plus min intelligens plus min proficiency. Du rammer. Så 24. Ja. Og giver... jeg ville godt lige have haft en til. Kom så, kom, dreng. Du kan gøre det. 3 D8 i skade. 11. Yes. 14. Det er meget god skade. Ja. Ja. Okay start. Mm. Du får lavet sådan en orb, der bliver til sådan noget is, der flyver igennem. Og rammer den. Og for sat.
sådan kigger aggressivt over på dig, mens du kan se det der is, der sidder sådan på den skulder og krasser ind i dens hud. Så det er som om, den ene arm er helt stiv. Så vender den sig alligevel aggressivt og kigger over på dig. Ja, det kan jo ikke smelte isen, jo. Så er det jo Osorin. Jeg råber til Fleisch, at han skal lidt røven og komme ind i kampen. Og så skal rejse mig op for gulvet, synes du? Ja. Ja. Hvad giver du ham? Et rejse op for gulvet. Inspiration til, ja. Han kan ikke ligge for røvfuldt. Tak for det. Yes. Og så kaster jeg Prestidigitation. Og hvad er det? Det er en spell, der gør, at jeg kan lave en effekt, og jeg slukker lyset. Ja. Så der er helt mørkt. Altid. Ja. Slanger, de kan jo smage sig frem i luften. Vibrationer, det kan vi jo ikke. Det ved jeg ikke. Jeg kan se mørket. Yes. Og det er godt for jer. Ja, men lyset slukker. Det kommer sådan på, hvor mørkt der er. Det kan også være, at de kan se mørket. Så har vi bare taget to af vores... Ja, ja. Der er kun mørkt. Altså, man kan sige... Brian vil stadigvæk kunne se nede for... Der kommer stadig lys ind for gangen af, så I kan se. Det, du egentlig bare kan se, er, at Brian, der ligesom hopper på benene, og så kan du se de her to slanges silhuet, der står foran ham. Men resten er væk. Må jeg lige gøre noget ekstra? Selvom det kan vise mere. Bare lige råbe noget. Ja. Hunat og Carla. Er du brug for hjælp! Det? Okay, cool. Det råber du. Det, den er købt. Hvad du gør ved, der andet? Du ved, at de kriger, ikke? De var da vildt seje at se på. Nej, det er jo... Vi kan bruge alt den hjælp, der som slår. Det er min action, der. Og de kommer og giver dem ørefiner. Men, nu er det så helt mørkt derinde. Der er fuldstændig mørkt. Og chancen for det. Jeg har jo Devil's Eye, så jeg kan se alt. Du kan se alt. De kan jo også være de her Dark Vision, så det kan også se. Jamen, det er det. Det er jo ikke magisk. Det ved vi ikke. Men så er det... Fleisch. Og jeg kan stadig se silhuetterne af dem, ikke? Du kan stadig se silhuetterne. Så må jeg hellere gå ind på dem. Yes. Det synes jeg vil være super fedt. Og det gør jeg ved hjælp af at slå en 18'er. Du rammer. Det var dejligt. Det betyder, at jeg giver skade på dem. En 12'er. Hvad slår du? Nej, jeg giver 4 skader, ikke? I hvert fald 4 skader. Men jeg skal også op og stå på... ligger på gulvet. Ja, ja. Det er bare sådan lidt... Gå væk, aktivt slag, ikke? Det er hederligt for en, der ligger på gulvet. Du får lige hakket, mens du rejser op. Får du lige hakket den ene i benet. Om det er et 70-årig mand, der ligger på gulvet og slås mod slangen. Og nu står han op. Det er ikke dårligt. Give him a break. Så er det Kalir. Ja, de har ikke set mig, vel? Nej. Okay, jeg skal lige hurtigt spørge om noget. Kom ud med det. Jeg er ranger et level, ikke? Jo. Og så står der, at jeg er, hvad hedder det, et eller andet favorite? Favorite enemy, men det er udød. Hvad er det? Du har valgt udød som favorite enemy, så det... Det er ikke de her. Nå, okay, og så er natural explorer. Jeg har ikke noget med kamp. Det har slet ikke noget, så okay. Jeg kan ikke bruge min level ranger joke til noget. Okay. Men du kan sneak attack. Ja, men jeg ved godt, jeg skal bare lige styre på mine levels. Jamen, det gør jeg. Okay. Hvad hedder det? Så har jeg tænkt mig at bruge min hyane, som en rigtig hyane bliver brugt. Ja, i kamp. Ja, men den bliver brugt til at lave ballade. Okay. Den angriber ikke. Den gør mig bare forvirret ved at løbe rundt og grine. Ah, fedt. Løber den rundt. God idé. Hvordan gør den til? Jamen, Kalia, du hopper frem dertil, og så angriber du den i ryggen. Ja. Fint. Hak til. Er det den, der er på vej over til mig? Ja. Stærkt. Sådan. Hvad har du plus? 6. Der ved jeg ikke, hvor I plusser hen. Ja, plus 6. 6. Hvad er slutter 8? Ja. I det hele så. Du rammer ikke. Det ved jeg heller ikke. Du rammer simpelthen ikke. Prøv at se. Du holder dig sådan for øjnene, når du mikser? Ja. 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 Han er en træner. Det gider han bare ikke se på. Jamen, du rammer ved siden af, og... Men rammer så meget ved siden af, at den ikke fornemmer, at angrebet kom. Du får bare stukket ud i luften. Nå. Måske er det, fordi lyset forsvinder lige det samme med det, du hopper frem. Ja, okay. Og så har jeg sat min pipul fri, ikke? Det kan vi godt sige, den flyver rundt med din bonus action. Ja, og så... Den flyver rundt. Og hvordan siger den så for at flyve den? Så er der ingen, der kan det flyvende for. De løber bare rundt og laver kaos, ikke? Jamen, I hører dit råb galler igennem rummet, og vi starter en ny runde. Og hvad hedder det? Fugle kan jo godt lide slanger. Ja, slanger. elsker slanger. Ja. Det kan godt være, det er verden på. Ny runde. Det er dem først. Den her, den rykker 1, 2, 3 felter op til renrest. Det gør hyænen også, får et bid på den. Og hyænen, den bider ikke?
Ja, hvor men den kommer ind for den, så, ikke, ej, så den byder frem mod... Nej, den byder... Okay, den er ikke... Ja, den er løbet rundt. Den løber ja, men den, rundt og den, laver... Den der løber ind i den, så den vil lave et automatisk angreb på den. Og sådan er det. Det er gratis angreb. Det er gratis angreb. Ja. Vi kan også bare sige, den bare løber rundt. Den rammer sig heller ikke. Og så løber den forvirret rundt. Den er ikke forvirret. Den laver et angreb på... på det, er, det er deres taktik. Ja, men det... Du som du lige ødelægger. 14. Jamen, den er nødt. Den bider ud, når den løber forbi. Den rammer... hvad har du i AC? 12. Den ene Hvorfor har jeg egentlig skrevet 15 hernede? Du har sikkert kastet mage armor ja, på det. Har du har, den rammer dig med det ene, og det er en scimitar. Hvad er mage armor? Det er en formular, der gør for en bedre rustningklasse. No. Og den giver dig 8 skade. Det kan jeg ikke, fordi jeg ikke... Det er altså ret meget for mig. Trolddomsagtigt. Nej. Jeg ved ikke, heller ikke kaste den. Jeg kan kaste den på dig, faktisk. Den, de to andre der, de banker videre på dig. Nå, nej, jeg var bare nysgerrig, hvad det betød. Jeg har ikke noget. Den første fumbler med den første, så den mister sit andet angreb. Og den næste... Okay, det er... Hvad? Jeg slår en 20 og en 1'er. Så nullifier noget bare en 20'er? Ja. De rammer begge, fumbler begge to, og rammer der ikke med nogen af deres slag. Og på den ene ikke bare rammer dem 20, så laver du crit. Jo, men den ene slog 20, jeg slog en 1'er, og så slog jeg en 20'er. Jamen, tror du så ikke bare, at 1'eren, den fjerner, at det er en 20'er? Det... Så er det stadig ikke et hit. Nå, men så rammer den med en scimitar, og giver dig 6 i skade. Der står bare, at hvis man slår 1, så misser det uanset hvad. Ja. Nå, ja, men det er lidt homebrew-regler. Så må godt skille lidt. Så de slår frem mod det. Måske rammer deres klinger sammen. Den får... Og bider ud efter sin kammerat. Rammer. Giver critical. Han dør. Og så er det Renras. Du har nu en, der står helt oppe af dig. Ja. Jeg er jo lidt på skideren. Skiden? Ja, men jeg bliver nødt til at chromatic orb den igen, men jeg ved bare ikke, om jeg skal køre den en level higher. Kan man det, hvis de står tæt på? Ja, du har bare disadvantage. Okay. Jeg har disadvantage? Ja. Kan jeg bare lægge hånden på? Frozen. Hvis du laver et ranged attack, også med en spell, så får du disadvantage. Chromatic er vel ranged? Ja. Hvor står det hen? Det står i reglerne. Jeg skal lige høre. Girlfriend. Timmy Søndergaard. Spiller vi på samme hold, eller hvad? Det er altså hernede, det foregår kamp. Jeg skyder Timmy. Ikke ind i spillet, men nu i virkeligheden. Jamen, der har du ikke det, Savannes, fordi han er ranged. Der er jeg et stykke fra. Men chromatic op den, du har vel ikke andet, har du? En fireball. Ja, en fireball, men hvis han rammer mig med nogenlunde den styrke, han lige har gjort en gang til, så dør jeg næsten. For jeg har ikke helt så mange hitpoints, som jeg andre. Men du har den der drik. Ja, men jeg kan ikke drikke noget, efter jeg er død. Du kan disengage og løbe væk. Men hvor skal jeg løbe hen? Jeg chromatic orb, men jeg er jo ikke en sissy ligesom jer, altså. Det er mig, der hele tiden skal rave kastanjen ud af inden i den her fucking gruppe. Så slå to terninger. Du skal tage den laveste. Sissy. Bitches. Den laveste var en 15'er, og okay. Jeg plus 6. Du rammer. Og det var en second level, jo. Ja. Så er vi oppe på 4 D8. Det er jo lige masken på den. Ja. Det er håndspålæggelse. Fryser dens fjes. Kæberne er lukket. Right on. 12. Ja. Nej! Plus 4. Ja, yes. 16. Og hvad var det før? Der var det 14. Jeg vil med din tømmermandstemme. Jamen, du rammer... du skyder i hvert fald en slags... Hvad på 30, ikke? På 30. 30 hitpoints. Du skyder din isting på den. Det er meget godt. Og du rammer ret godt. Så de andre lige også lige jager et eller andet i dem. Inden den jager noget i mig. Løber der lige pludselig to kvinder ind her. Sådan der! Kan du ikke også gøre det glat, sådan, så de... Det kan tempe lidt over. 2, 3, 4. I ser bare, hvordan hun er, at hun kommer løbende ind ad døren med sin med en battle axe. Ja! Yeah. I hånden. Og det er som om, hun tydeligt ser, at der er problemer op ved indgangen. Og kommer bare løbende ind. Clara... Carla har lavet sådan en kugle af lys, der flyver efter hende, så der er sådan en lys ind i rummet. Hun er også en tryllekunstner. Ja. Ja, det er det, de gør. Så er det Flash?
Så er det... Nej, han er efter dig. Det er dig. Nå. Jeg trækker mit svær. Og står den stadig der? Eller er den løbet rundt, eller hvad blev vi om der? Ja, den er løbet lidt herovre nu. Den løber lidt herovre nu. Så jeg går den, og så flanker jeg ham. Du trækker sværet? Jeg trækker sværet og siger, nå, lad os se, hvad du kan. Lige det, du hører det op, så, siger den, så hører du sådan en... Pas på, du kæmper mod et slangevæsen. Den spid er giftigt. Jeg ved ikke, om jeg skal angribe, jeg står lidt... Alle stopper op og tænker, what the fuck skete der? Du får svært, kan vi høre det? Eller er det kun ja, alle kan høre det. Alle kan høre det. Okay. Det blev til en musical. Okay. Og musical-afsnittet, endelig. Nu kommer det. Jeg slog en 20'er. Du slog en 20'er? Ja. Du har, ja, det er også, så er det en critical. Så giver jeg dig fuld skade på første terning, og så får du en ekstra en, skadesterning. Og det, du slås med, var, det var et short sword, ikke? Short sword, ja. Yes. Så jeg får 6 plus 14 i skade. Var det på den, jeg også havde ramt? Ja. Du ser, den står foran dig, sådan, kommer det svært ud igennem munden, hvor den falder død om, Timon. Perfekt. Ja. Og du ser, hvordan det er som om, at det er coated med et eller andet svært, altså det der... blod, der er på sværet, falder bare af, og så er det stadigvæk helt pænt. Flot. Og du kan nærmest være, når du, nice. Når du bevæger sig i luften, så kan du nærmest høre sådan en, det synger. Det synger. Hvad synger det om? Det synger om slangevæsner! Jeg er vild med det. Jamen, det der skete, det var altså, at... nu skal vi være sikre på, at jeg tænder det. Det tændte. Der. Ham her krasser off. Falder død om på jorden. Og så er det Fleisch. Så det gør endetid. Var der ikke tre? Nej, der var kun to, ikke? Nej, der er tre. Og ved mig er der vel kun to, ikke? Brug din inspiration. Ja. Og inspiration, hvad er det, den gør præcis igen, siger du? Den gør, at du kan lægge 1d6 til dit slag. Så du kan bruge den evne til at lave 10 ekstra i skade. Ja, men jeg kunne også prøve at ramme. Det er det, jeg er dårligst til. Ja. Jeg står bare uden. Den ligger skævt. Gør det faktisk ikke. Hvad slog du? Hvad slog du? 11. 11? Mm. Så rammer du... Hvis du bruger inspiration, kan du lægge den til? Det kan jeg faktisk godt gøre. Mm. Det er nu, du kan ramme. Du skal kun have en mere for at ramme. Og så kan jeg næsten. Ja, så står du der. Du rammer. Kæft, hvor er jeg dårlig. Ja, du er også en gammel. Der ligger også mange rod. Der er meget rod herovre, ja. Ja, det er rod. Det bliver en 11, den der. Og plus hvad? Ja, så det er 14 skade. 14 skade. Kunne du rode op? Hvad sker der egentlig, den anden? De har faktisk advantage på ham, fordi de er 2-1, ikke? Jo. Så det skal jeg lige huske. Godt. Det er den ene af dem. Så er det... Hvis vi spiller med flanken. Kalia, det gør vi. Ja. Den ene af dem har hvordan? Hvis du rykker over mod Brian, kan du stoppe deres flanking-mulighed. Okay. Det bliver jo næsten nødt til. Og I ser lige den her... griner herinde, når vi går på den anden side og giver mig det. Det er bare lige så vores folk derhjemme også lige kan se, hvad der skete der. Hyænen lavede et sindssygt move henover her. Står nu derovre og griner over hjernen. Hvad gør du, Kalia? Jamen, jeg bliver jo næsten nødt til at hjælpe ham. Så du træder et skridt ind i kampen? Du bliver næsten nødt til at hjælpe ham? Ja, men og så kan jeg kan råbe noget til Osorin. Osorin, han står derhenne ja, ved... Ja, du kan godt råbe til Osorin. Så siger Osorin, tag det der... hvad hedder det, det der vand? Det er ikke vand, et godt tidspunkt, at jeg kunne finde ordet af. Nå, olien. Den varme olien. Kan du ikke lige tage olien, og så bare kaste imod... Og så kan vi sætte ild til dem. Med oliefad. Altså, jeg vil sige, det kan du godt gøre. Der er en relativt stor sandsynlighed for, at du også rammer Fleisch. Ja, men, men hvis vi fjerner os... Nå... Jeg tror, det er mere, at det gør også ondt lige at tage sådan et brændende fad, tror jeg. Skulle der have været slukket længe? Har du slukket? Jamen, det har slukket i... Jeg tror, der var lyset og dæmpet. Det har været slukket i 12 sekunder. Ja, det er det. Så det er stadigvæk ret varmt. Ja, men det ligger vel i en skål eller sådan noget? Ja. Nå, det er ikke en dårlig idé. Det er ikke en dårlig idé. Bare lige for sådan... Okay, overvej. Trækker et par ovenhandsker på. Overvej at kaste olien! Ja, og så angriber. Og kaste olien, og så angriber jeg den, der er tættest på mig. Gør det. Det er den, der allerede har taget lidt skade. 10 plus... Du rammer.
Ja. Hvad er det, jeg skal plus med? Jeg kan aldrig finde ud af det. Stop, det er strength. Og du giver sneak attack, ikke? Nå, det er mit fordi våben. Hun har en inden for... Ja. Så er det plus 7. Ja. Så er det 17. Jamen, du rammer. Plus 1, så er det 18. Du rammer. Fordi jeg... Fucking rammer. Prøv at give den skade. Og så skal jeg... Giv noget skade, så vi kan dø. Hvad for en? Nå, er det den firkantet? Det er den der. Der er fucking lort. 6. Plus. Plus hvad? 6 i alt. 6. Men er det sneak attack også? Nå, så 6. Jo, hun får sgu også sin dex bonus til. Jamen, den er... Okay. Du skal slå på den der også, når du laver sneak. Ah! 11 i alt. Det var meget. Det er da ret vildt. Ja, det er okay. Du stabber den lige gennem skulderen. Ja. Men den har også lige en øksehug, den har gået ned over brystet på den. Okay. Så er det en ny runde. Jeg havde håbet på, at det var lidt federe. Ham her, han disengager og løber sin vej. Altså, ham der står der. Så vender han ryggen til mig, ikke? Ja, du får et angreb. Nej, han disengager, så han bruger sin action på det. Så han kan ikke dashe. Han løber væk. Men får jeg så stadig grænt? Nej. Nej, for han brugte sin disengage. Kan min birdie, kan den flyve efter og hakke den i øjnene? Du kan ikke styre din birdie. Den flyver bare rundt. Forvirret. Men du kan høre sådan en får. Det var den lyd, den lavede. Hvor nemt er det nu at kaste med en stor økse? Ikke super nemt. Du har disadvantage, og den vil få, du står foran en, der også vil slås med dig. Det er bare ret heroisk at gøre det, synes jeg. Kast din økse væk, når du står med en anden slangemand. Jeg har stadig ikke med. Men det... Den her, den kaster jeg. Den er selv bange for. Den her, den... Hvad så? Det er den anden, der står tilbage, den vender sig og slår mod dig, Fleisch. Hvad? Den, der står, står tilbage, den slår mod dig. Og den rammer ikke. Så er det renras. Jeg sidder fast i den her. Jeg skyder en firebolt mod den fætter, som står over ved Fleisch. Den kan du ikke rigtig ramme. Den er i hvert fald halvt. Kan du ikke rykke dig for at ramme? Jeg er jo langt væk. Jeg kan ikke se, hvad der foregår. Kan du ikke se, at den der stikker ud gennem gangen? Inden den henter reinforcements, kan du så ikke ramme den i nakken? Jamen, jeg ved ikke, om jeg kan. Kan du ikke gøre det glat? Kan jeg nå så se den? Skrider. 3, 4. Skal vi sparke hende lidt frem? Det vil være awesome, hvis du gør det. Jamen, jeg kan ikke stoppe den med en fireball. Jeg ved det godt, du ikke kan så mange ting, men du kan. Den er hard cover. Den har plus 2 i AC, hvis du skal skyde derfra. Men jeg vil skyde den, som står ved Fleisch. Ja, så den, som er værd at slå Fleisch. Jeg vil redde min tjener. Den har 2 AC bedre end før. Jamen, det skal den bare have. Jeg slår stadigvæk 25. Du rammer. Det er nemlig det, jeg gør. Så dit skyde er altså den her vej forbi. Rammer den i bæret. Okay. Og jeg giver den 20 i skade. Eller 2. Er det? 2 i skade. Mere. 2. Yes. Føler du dig reddet? Og så er det Usurin. Ja. Den har jo fået skade, jo, så det var jo ikke... Den har ikke meget tilbage. Nej, den er ikke blevet ramt. Den er ikke blevet ramt, nej. Kan du ikke lave dit lyn? Jeg kan ikke åbne din interdimensionelle tentakelarm, og så æde den, eller ikke andet, du... Ja, langt væk, jeg kan ikke noget. Så jeg kan nå 6 billeder, hvad? 1, 2, 3... Ja, kan jeg stille mig... Kan jeg stå om på bøgerne, eller? Ikke rigtigt, men du kan... 1, 2, 3, 4, 5... Jeg kan godt nå det over. Du kan godt nå det over, ja. Så jeg går herhen. Yes. Jeg løber rundt om. Kaster mig herover. Ja. Og så trækker jeg sværet igen. Ja. Og stikker ud. Lige det, du hører det op til. Du skal passe på disse væsner. De kan lave sig om til slanger og andre ting. Så prøv at lave den op til noget helt andet. Så hug den i hovedet. De ringer for Horsens nye teater. Du skal lave den om til Fars. Ja, den er meget hæs. Har du lyst til at spille hovedrollen i vores nye Kim Larsen musical? 11. Du flanker. Ja. Der var de der kort. 11. Nej, jeg slår jeg. Eller 4-3. Okay, men du har plus 1 med sværet. Nå, 12. Så rammer du. Okay. 5 skader. Du chopper halsen over på den. Den falder ned død, foran jer. Død. Så. Jeg har reddet dine væbner. Jeg tror, vi er til at gøre noget ved og det her væbner. Tak, væbner 2. Så er det Fleisch. Nu er jeg jo ikke den hurtigste mand i hele verden. Du kan godt nå op til den. Den, der løber? Mm. Hvorfor kan jeg det? Det kan du bare. Du kan godt rykke. Det er din. Den er kun rykket 5 fælde. Jeg har tænkt mig at gøre en ende på den. Gør en ende på den.
Upsen. Det var brænder, det var ikke. Vi løber op og slår bunden. Ja, oh, sådan. Det 18 plus... Minus 2. Plus, så det er 23. Du rammer. Husk, du kan faktisk tage det, du kan bruge det der ekstra, du kan også få et ekstra angreb, hvis jeg du får et ekstra attack. Ja. Hvad giver du den i skade? Nu skal du bare høre. En lille fortælling om det. Der er ikke, så... der er ikke flere de rigtige tegninger. Jo, det er en 12-side, du skal bruge. Der ligger en der. Det er en 2. Hvad nu, hvis jeg giver den 5 i skade? Yes. Lige ryggen. Yes. Det er dobbelt skade. Du rammer. Du kan give den, du må angribe, du har jo det der ekstra angreb, du kan lave. Okay. Hvis det vil du ikke lave noget? Jo. Nå, okay. Det kommer nu. 12. Du rammer. Og hvad hvis det var 9 skade? Plus de 5. Plus. Som jeg lige har givet. Ah, nej. Ja. Yes. Den er tydeligt generet. Den har fået, du får lige lavet sådan 2 gode hug. Det ene rammer i ryggen, det andet rammer den, for den lige sådan drejer armen og rammer på armen. Den er stadig i flight mode, så er det Kalira. Hvem er tælles på? Der er kun én tilbage. Nå. Den er nede i gangen. Kan du flitsbue den? Ja. Jeg flitsbuer den. Du trækker buen op, så er du lige nødt til at træde en til side og give et skud i the back. Det gør du der. 12 plus... Hvad er det, 3 eller 4, der har med buen? Hun har ikke sneak attack med sin bue, vel? Åh, det kan jeg ikke huske. Kan vi ikke bare sige, at jeg har det? Han er ikke. Kan man sneak attack med en bue? Ja, det er det, vi tjekker lige, om du kan. Jeg skal jeg giver dig den, jeg giver dig den sgu ikke lige i... Hvad står der med en bue? Plus... Det står ikke noget. Okay. Det er mere at ligge på lur. Fire. Altså, det er 16. Altså, du rammer. Ligge på lur. Jeg ved ikke, hvad, hvad skader en... 1-6. Du kan godt se det. Plus din dex bone modifier. 1-6, det er den klassiske. Jeg slå med den. Det er den der. Der er den. Så. Kom så, Kalia. Ah! 6. 6. Plus 1. Jeg skal bare råbe dig. Så kan du godt. Plus 3. 9 skader. 9. Lige nakken. En pil flyver i og rammer. Rammer den. Og så... tydeligt generer den slange. Jo, det kan jeg godt med range weapon. Kan du godt det, så har du også en... Attack must use finesse. Sneak. Så det skal være et finesse-våben eller ranged weapon. Hvad er en... Finesse. Det er, hvis du bruger din dex. Ja, det er et våben, som har den karakter. Og det har short swords, daggers... Har short bow... Og nej, jeg tror med finesse, tror jeg, han... Nej, så har, du ikke sneak attack med det, med buen, vel? Jo, fordi der stod finesse range. Eller range. Okay, men så hey, har du... Skriv så slå ekstra. Og debatter, er der sneak attack med bue? Ja. Hvad for en tegning skal man bruge? Slå. Ja, men jeg er faktisk lidt i tvivl, om du er en... Nu har vi ikke spillet med det, men jeg tror faktisk, hun har 2 som tredje level. Har hun så ikke 2 D6? Er du tredje level tvivl? Ja, og første level ranger, så... Jeg tror måske, vi er der, hvor du faktisk har en ekstra terning. Jeg kan ikke hvornår det er. Det kan godt være. Her, der lægger vi noget Benny Hill-musik på, og så kører det hele sådan lidt hurtigt. Så ser man bare Timmy bladre i en bog. Det er lidt 2-6. Så slå lige 2 med 2 ekstra 6-sides. Okay, nu slår du den ihjel. Okay, 2 ekstra 6-sides. Hun slår... Jamen, det vi har brugt. Hun har givet for lidt skade hver gang. 3, 4. 7 plus 6. Den dør. Uff! En pin går ud igennem brystet. Den er død om. Det er svært, de slange dør. Lyden af kamp, lugten af en eller anden... Hunat og Munat, de nåede ikke engang ind i det. Nej, de nåede ikke engang ind i kamp. Det var faktisk deres tur nu. Thanks for nothing. I kigger sådan, der er sådan rundt. I kan se, hvordan de her væsener, der er ikke nogen af dem, der bevæger sig. De er alle sammen, de er alle tre døde. De ligger på jorden. I får hver... fordelt ud på 700... Nu skal jeg tænke på en gang. I får hver 350... 400 XP hver. 400? Så kommer vi op på 4.000. Og... og 92. Så ligger der så en stillhed. Det eneste, I kan høre, det er sådan noget... Det er hyænden, der stadig er gang. Den er rundt. Den er alle mulige steder. Nu står den heroppe. Kan du slukke for den, tror jeg? Den er comic relief, altså. Og det er den eneste lyd, så stopper det. Og jeg gør sådan her. Du stikker armen op, den lander lige bagved dig over på bordet. Men hvad gør fuglen? Det er fuglen. Hyænden, den finder ro.
kommer hen til dig og kender dig. Og det var 9. afsnit af Stemmernes Tårn for denne omgang. Gruppen er gået ind i den her dungeon, hvor de skal prøve at finde portalen. Med mig i studiet havde jeg endnu en gang Tim Søndergaard, Jeanette Trevjern, Brian Mørk, og til sidst, men ikke mindst... Den allerbedste. Tony Scott. Mit navn er Christian Fyldendorf. Vi ses og høres ved. Bop. Det er ikke en meget lang optagelse. Jo, det var en rigtig lang optagelse.